Jarnik og Johnny under bordet på langs. 8 minus 2. Det var en fest af Troels Alexander Egelund. Den 1. i 12. 2010. Vi går ved hen og interviewer lige Jarnik. Vi skal lige se resultatet. Minus 2. Hold da op, flot. 8. Nå, Jarnik. Hvordan var det så at komme under bordet? Se, du øver dig. På langs. Jeg rører aldrig under bordet. Det er sådan en lille løgn, du fyrer i der. Jeg hører der blev skåret. Du har været sammen med klubbens allerskarpeste bordfodboldspiller. Mathias Johnny Lau Vigel. Skår han selvmål? Jamen jeg hører ellers, der gik en ind på dig, da der var 2 op. Det var da en sand fest. Ja, det var det. Hvad har du at sige til det? Og alle dine fans rundt omkring i landet? Det var svine her, det sker ikke igen. Det sker ikke igen. Prøv at se der, hvordan jeg piller dig her, mens jeg en dag interviewer dig. Det er jo ikke engang fair mod dig. Men hvornår regner vi med at se dig på bordfodboldbanen igen? Med det samme, altså. Med det samme? Ja. Jeg vil vise, at det bare var svinehæld og ikke noget. Bare svinehæld. Prøv at se der. Jeg river dig rundt. En hånd. Kan I høre lyden? Det er mod til mig. Fornøjelse, Jarnik. Jeg vil gerne lige give hånd på det. Altid. Skulle det være en anden gang, er du velkommen. Og vi tager lige sejrsbilledet. Hold da op. Flot.